Ser du lige det, Thomas? Jeg rører hver gang ned. Thomas. Boom! Det der, det kalder man en atomboom. Okay, det her, det skal godt nok times. Kan du ikke se, Thomas? Jeg rammer bare lige hele tiden ved siden af. Jeg timer jo det rigtigt, men jeg rammer bare ved siden af. Men ellers kunne jeg godt, fordi der kunne jeg fint hoppe op. Og det var allerførste gang, jeg kunne hoppe op. Skal jeg prøve den anden glitch, jeg kender? Så... Hey, der kommer en bombe. Så er du ikke, der var et eller andet, der fløj ned her. Jeg kan ikke, Thomas. Jeg kan desværre ikke den anden glitch, jeg kender. Så er det lige det, Thomas. Jeg kom til at løbe tilbage og skulle løbe. Jeg glemte lige at kigge mig for. Thomas, kig! Jeg har nemlig sat det i slow motion. Jeg sætter det nemlig i slow motion, det sker. Det er for, at du kan kigge rigtig grundigt, hvor det sker. Nice. Jeg sagde, jeg kendte den glitch. Og det var bare lige sådan for at du var helt sikker på, om det var rigtigt eller ikke var rigtigt. Vil du se mig og en af mine venner, vi har spillet Origins i går, hvor langt vi var nået? Hov, det er den her vej. Prøv at se, vi har kun spillet i 28 minutter, og vi er godt nok kommet langt. Og jeg får Big Machine Gun i. Men Thomas, vil du lige vide noget? Jeg er den, der får flest perk. Ham her, han får kun jogger nok nærmest.
Thomas skal spole fremad. Så der, når en af dem der store mand kommer løbende, så skal bare lige se noget griner. Så der. Jeg kan... Godnat. Jeg kommer bare lige ind i nakken. Og så siger han bare, at jeg ikke må tage den. Det er derfor, jeg ikke tager den. Så nu er den dør, der er åben. Så derfor gør jeg lige sådan her. Snakker. Damn. Shit. Så lidt så. Det er som om jeg bare var ramt. Jeg skulle lidt frem til, at vi køber hen til boksen. Jeg bruger bare den der plastic knife. Eller ikke plastic knife, men den der plastik i den. Så tager han bare i. Prøv at se, hvad jeg får. Jeg tror, jeg får den nu. Kigger du, Thomas?